Lær sprog med humor på Kloghoved TV. Hunden fra naboen hed Bodo. Og Bodo havde en hemmelighed. Han samlede sokker. Ingen par. Kun venstre. Ingen vidste hvorfor. Måske kunne han lide orden. Måske havde han symmetri. Eller måske var det bare Bodo. En dag gik Bodo helt normalt på tur. I snor. Med stolt løftet hoved. Og ved munden en stribet sok. Ikke sønderrevet. Ikke beskidt. Helt klart, stadig i brug. Pludselig stoppede hr. Meyer fra naboen. Han kiggede. Han blinkede. Og sagde så kun: Hej. Det der er mit. Stille. Bodo kiggede tilbage. Uden at bjeffe. Uden at vifte med halen. Bare bebrejdende. Der var et ordløst, meget pinligt sokkeudveksling midt på fortovet. Ingen tak. Ingen forklaring. Ingen øjenkontakt. Siden den dag har noget ændret sig. Hr. Meyer hilser ikke længere på nogen. Ingen naboer. Ingen forbipasserende. Kun Bodo. Nogle gange nikker han endda til ham. Med respekt. Og måske en smule frygt. For man ved jo aldrig, hvilken strømpe der mangler næste gang. Dette var en læringsvideo af Kloghoved TV. Vil du lære fremmedsprog? Så du kommet til det rette sted. Den samme video er også tilgængelig på dit målsprog. Bare tjek en af mine sjove kanaler.